Hej så sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på Geek-kanalen. I dag så har vi altså min kæreste Natasha med. Hej Natasha. Hej. Hallo, velkommen til Geeks-kanalen. Det vi altså skal i dag, det er, at Natasha skal have bind for øjnene, og så skal hun altså gætte prisen på en masse af de muse, som vi har nede fra butikken af. Så jeg har fundet en masse muse, og du skal altså prøve at gætte prisen. Og hvis du gætter rigtigt, så får du en plade Rittersport per rigtigt gæt. Altså, hvem kan ikke lide chokolade? Så sætter jeg for alle sammen. Jamen, altså, hvis du gætter rigtigt, så får du nærmest 10 plader chokolade, så... Er der 10 forskellige muse, jeg skal... Ja, det er der. Og du skal simpelthen gætte prisen. Jeg tænker, vi laver sådan, at du må gætte cirka 10% rigtig forkert. Så det vil sige, hvis... Hvad er 10%? Jamen, det er jo bare cirka. Vi tager cirka-tal. Jamen, vi siger cirka. 1 krone. Vi siger cirka. Hvis du kommer rigtig langt fra, man kan mærke det. Hvis det er rigtig langt fra, så er det altså forkert gæt. Men hvis det er mega, mega tæt på, så er du gæt. Hvad hvis jeg på et tidspunkt er 500 kroner fra? Det kommer an på, hvis det er en mus til 20.000 kroner, og det er 500 kroner fra, så er det jo tæt nok på, ikke? Der er ikke nogen mus, der koster 20.000. Nej, det er jo bare, det er jo rent teoretisk, ikke? Altså venner, prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet. Vil I give 20.000 kroner for en mus? I hvert fald, hvis I er nye her på Geek-kanalen, og I kan subscribe nu, så hvad venter I på? Skynd jer lige ned på subscribe-knappen og gør den grå. Den er rød lige nu, hvis du ikke har subscribe, man kan gøre den grå. Vi skal altså have fundet noget bind for øjnene, så du skal på. Jeg finder det lige. Det er ikke den største fag i dag. Jo. Se hvad jeg har fundet, Nat. En Tunix Black Friday trøje. Oh, yeah, den kan man altså ikke få mere, den var limited, så... Det var ærgerligt. Men den skal du simpelthen have bind for øjnene med. Sådan der. Er det fint? Kan du se noget? Nej, hvad? Okay, super. Jeg finder simpelthen 10 mus, og så skal du altså gætte prisen på dem. Okay venner, jeg har altså fundet den aller første mus, og det er altså den her mus her. Du får lov til at mærke den her. Den er på bordet foran mig, og du skal egentlig bare gætte prisen sådan nogenlunde på den. Ved du, hvad det er for en mærke? Kan du mærke noget, eller noget, der virker bekendt ved den, eller noget som helst? Noget her. Er det logo, du kan mærke? Ja. Yeah. Ved du, hvad det er for en logo? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Kan du mærke, om det er kvalitet, eller hvad? Ja, den er virkelig sådan dejlig at holde i hånden, faktisk. Okay. Den er også sådan dejlig sådan at røre ved. Mm. Det kunne være, at den kostede sådan, jeg ved ikke, 800 kroner. Jeg ved ikke, hvad sætter man mus til? Jamen, jeg har i hvert fald fundet prisen nu, og altså, har du et endeligt bud? Jeg ved ikke, 800. Jeg ved ikke. Du gætter 800? Ja. Den koster altså 698, og det er altså 100 kroner fra, så det er... Det er faktisk ikke så slemt. Det er lidt for langt fra, synes jeg. Ja, det er rigtigt. Det synes jeg. Altså 100 kroners forskel. Jeg synes, det er lidt for langt fra. Det er simpelthen en SteelSeries Rival 600, hedder den. Ej, hvorfor sagde jeg det? Ja, så det er SteelSeries. Så ja, det er i hvert fald den første mus, og du gættede desværre forkert. Men det var tæt på. Det var tæt på, det var det, men ikke tæt nok. Vi har simpelthen fundet nummer 2 mus, og ja, den tror jeg de fleste... Nej, jeg tør ikke sige noget. Værsgo. Den kan jeg godt mærke, hvad det er for en. Kan du? Ja. Er det ikke den, jeg selv bruger? Der. Hvad er det for en? Det er den der Nordic Gaming Mus. Jeg ved ikke, om det er den hvide, sorte eller pink af dem, men jeg er i hvert fald en af dem. Okay, og hvad tror du, den koster? Det er den sorte. Okay. Ja. Det er den sorte, jeg har taget. Ja. Du har fuldstændig ret. Ja. Og hvad tror du, den koster? Den tror jeg... Jeg burde jo vide det, for jeg har den selv. Yep. 299. Er det 299, det kan jeg ikke huske? Eller er det mere? Er det 399? Jeg ved i hvert fald, det ikke er 299. Men nu har du gættet det. Det er 229. Men... Ej, så var den billigere. What? Men, det jeg ikke engang. Ja. Normalt koster den 349, og vi har den på tilbud lige nu. Jeg sagde faktisk 349. Og du gættede 299, og jeg synes, det er en 50'er fra. Skal vi sige, det er en rigtig? Jeg vidste, den lå mellem 299. Ved du hvad, Nat? Du får simpelthen en plade Rittersport. Ja. Du kan ikke se noget. Jeg har simpelthen fundet den tredje mus her, og det er simpelthen sådan en her. Navnet, det kan lige stå på skærmen igen. Prisen står også på skærmen foran der. Værsgo. Du kan også få ledningen i den anden hånd, hvis det er. Og så skal du altså komme med... Hvad for en mærke tror du, det er? Det er i hvert fald ikke SteelSeries, tror jeg. Fordi jeg synes, det mærkes anderledes end det før. Kan du mærke, om det er kvalitet? Det. Så du synes, det der det er i samme niveau som SteelSeries? Måske, det kan godt være, det er det. Er okay, det? Så du tror, det er oppe i den prisklasse? Det er cirka 700 eller 800 i den fonden. 700 måske. Jamen, jeg gætter 650 kroner. 650 kroner? Ja. Du har lige gættet det 10-dobbelte af, hvad den koster. 10-dobbelte? Det er 10-dobbelte. Den koster 64 kroner. Det er en Havit-mus. Det er en af vores billigste mus. Er det det? Ja, det er. Og du har lige gættet, at den ligger i samme prisniveau som en SteelSeries-mus. Den er bare virkelig god sådan at have i hånden. Den er i hvert fald super god. Og især til prisen. Altså 64 kroner kan man få den her. 64 kroner? 64 kroner. Det er løgn. Nej. Ej. Det her, det er den fjerde mus. Og I kan se den her. Det er simpelthen den her, og navnet står igen på skærmen. Prisen står også på skærmen. Okay, den er faktisk en tand lettere, den her mus. Den er ikke så tung at have i hånden. Nej. Jeg kan godt lide, at den har den her klik-lyd. Jeg kan bare ikke mærke mærket. Ja, man kan ikke rigtig mærke det så godt. Men det er et mærke, du kender. Det er ikke Kruger. Det er heller ikke SteelSeries. Det er heller ikke. Okay, jeg gætter på, at den her mus koster 450 kroner.
Nat? Ja? Det er faktisk tæt på. Den koster 362 kroner. Oh. Det er tæt på, men ikke tæt nok, desværre. For det er cirka 100 kroner fra. Men det er tæt på alligevel, altså. Du har lavet, du har lavet større forkert gæt før. Yeah. Vi har simpelthen fundet den femte mus, og det er altså den her. Men det ene problem, der er ved den, det er, at den, som jeg har fundet, altså boksen på, det er altså wireless-udgaven. Og den er altså lidt dyrere end den med ledning. Så du skal gætte prisen på den wireless, men du har fået musen med ledning. Du må gerne prøve at skille den ad. Skille den af? Ja, du kan vippe den der af, hvis det er ned i bunden i siden. Der kan jeg vippe den af. Der kan du vippe den af. Nedad. Sådan der. Og hvad skal jeg med det? Jamen det er bare noget, man kan. Det kunne være, at du kunne gætte, hvad det var for en mus ud for det. Men det kunne du så godt ikke. Men det er i hvert fald en rigtig, rigtig populær mus. Og det er et mærke, som du højst sandsynligt kender. Men den er i hvert fald... Hvorfor er det her metal? Så tror jeg, at den koster 1000 kroner. Det er rigtigt. Den koster 900. Nu prøver jeg lige at tjekke, fordi jeg skal lige have det helt præcist tal. Men du har gættet rigtigt, så meget kan jeg sige. Det er en Logitech G502 Wireless. 966 kroner. Så det er et rigtigt gæt. Du har simpelthen gættet rigtigt, Nat. Du gættede 1000 kroner, den koster 966. Det er et ret godt gæt, faktisk. Du har vundet endnu en plade Ritzesport. Har du nogen præferencer? Hvad for en Ritzesport vil du have? Knus per kiks. Det kan jeg fint. Yes, den får du. Værsgo. Tillykke med den. Tak. Vi har fundet den 6. mus og venner. Det er simpelthen den her mus her. Prisen og navnet, det står på skærmen. Og ja, der er vist ikke så meget at sige om det, så nu bliver det spændende, om Nat hun kan gætte prisen på den her. Er du klar? Værsgo. Hvad for en mus tror du, det er? Og hvad tror du, prisen er? Kan man mærke noget mærke et eller andet sted? Nej. Det kan du ikke. Hvorfor ikke? Det er meget sådan stilrent. Okay, den har de her, hvad hedder det, huller, hvad hedder det? Det er en letvægtsmus. Ja. Hvad tror du, prisen er på sådan en, og hvad tror du, det er for en mærke? Er der LED i? Det er der, ja. Er der det? Og den kan customizes med vægt, og du kan customize LED'en, du kan, du kan tage de der huller ud. Sådan hvorfor nogle huller? De der, du siger, der er de der huller. Kan man tage huller hullerne ud? Ja, du kan tage den ud og skifte ud med en normal sådan, panel. Jeg tror, den koster... Jeg kan godt lide det der noget med 600-700 kroner, jeg ved ikke hvorfor. 699. Så ja. 700 kroner gætter du. Ja. Det er faktisk rigtig tæt på. Den koster 600 kroner. Det er en Geek Scope Mus. Ej, så skal jeg jo bare have sagt 600. Det er altså en Geek Scope Mus, Nat. What? Og du gættede 100 kroner over. Så det, du synes faktisk, det er rigtig god kvalitet. Ja, jeg også. Jamen, det er fedt at høre. Ja. Det er vi rigtig glade for, tror jeg. Ej, i hvert fald det er Geek Scope Musen, og den har alle de her custom features. Man kan simpelthen pille de der honeycomb af. Det er altså virkelig fedt, man bare kan pille det. Ja. Og du kan smide vægte i, hvis du gerne vil have en lidt mere tung mus. Man kan bare gøre det præcis, som man kan bare gøre det uden at... Du kan gøre det med bind for øjnene. Lukkede øjne. Altså man plejer at bruge ordsproget, man kan gøre det med bind for øjnene, og Nat hun kan basically gøre det med bind for øjnene. Sådan. Ja, lige præcis. Så det er i hvert fald Geekskubmusen. I kan finde den på hjemmesiden, hvis I har lyst til det. Og den har altså alle de her custom features og funktioner, og jeg ved ikke hvad, man kan customize den som man vil. Det er i hvert fald den 6. mus, og du gættede, det var 100 kroner fra. Det var forskelligt. Det var lidt for langt fra. Så nu finder vi altså den 7. mus. Vi har simpelthen fundet den 7. mus, og det her det er altså Geeks mus, som har, jeg tror det er den mus, som vi har i butikken, som har allermest RGB i sig. Altså det var den, der lyste mest op nede i butikken, som jeg har fundet. Og du får simpelthen lov til at få den her. Værsgo. Og det er simpelthen den, som I kan se på skærmen lige her. Det er en ret god mus faktisk, men du kan ikke gætte mærket, kan du? Nej, for jeg kan ikke rigtig sådan lige tænke mig til det. Nej. Det kan godt være, at den har meget RGB, men det gør jo ikke, at jeg kan genkende, hvad det er for. Nej, det er rigtig nok. Jeg ved ikke, hvad det er for en mus. Jeg tror, den koster 400 kroner. 400 kroner? Ja. Det er lidt for langt fra. Det er faktisk dobbelt så meget, hvad den koster. Den koster 178, og det er en Habit mus. Så du satte den lidt højt, men det er jo bare en god ting, for det betyder bare, at det er en god mus, og vi har nogle gode priser. Jeg åbenbart har en nogle rigtig gode mus her. Ja, vi har gode mus til gode priser, det har vi. Men en mus til 64 kroner. Ja, men det var i hvert fald endnu et kært svar, desværre. Indtil videre har du altså to Ritzesport, og det er også nok. Vi hopper i hvert fald videre til den 8. mus. Det her, venner, det er den 8. mus. I kan se den lige her. Navnet står også, og prisen. Og den her er altså blevet kåret som most winning in e-sports. Den har altså fået en pris for den, så den bliver brugt meget i e-sport. Kan du gætte, hvad det er for noget? Du burde kunne mærke mærket op. Jeg er i tvivl om det SteelSeries, eller om det er det der mønt... Kruger. Kruger. Der står her, pros have won more prizes money using SteelSeries. Det er en SteelSeries mus. Du havde faktisk ret. Det er typisk, der står SteelSeries på en SteelSeries mus. Altså. Jeg siger 1.100. Okay, det er i hvert fald meget forkert. Den koster 523. 523 kroner, men den er på tilbud lige nu. Normalt pris, det er 599 kroner. Du kender det rigtig højt. Så er det en god mus jo. Og vi har den på tilbud lige nu. Hvis i forhold til mine priser, så er de jo billige alle sammen. Ja, ja, det er rigtigt. Ja. I forhold til, hvad Nat gætter, så er det billigt. Ja, der kommer køb. Vi har fundet den 9. og anden sidste mus, og det er simpelthen den her mus her. Og prisen
prisen, den kan altså også lige stå på skærmen. Der er ikke så meget mere at sige om den. Du får den simpelthen her, og så kan du simpelthen prøve at gætte prisen på den. Kan du mærke, hvad det er for en mus? Det er lidt andet materiale. Jeg tror ikke, der er noget mærke Habit. På. Er der noget, der hedder Habit? Ja, det er der. Jeg tror ikke, det er den særlig dyr mus. Jeg ved ikke, om jeg kan få den her mus til 200 kroner. Jamen, det er dit endelige gæt. Ja. Det er en SteelSeries mus til 550 kroner. Ja, det var jo ikke så godt. At du siger, at man kan få en lige så god mus for de der 200 kroner. Det er vildt nok. Ja, ja, ja. Altså, den koster 549 kroner. Det er en SteelSeries. 549? Og, det er simpelthen, den koster. Så skal man købe gigmus. Du gætter forkert, Nat, så jeg tager den igen. Og nu skal vi altså videre til den aller sidste mus. Den sidste mus, vi har fundet, det er simpelthen den her mus her. Og den koster altså det, som der står på skærmen. Og Nat, du får simpelthen den udleveret lige her. Men det er altså den aller sidste mus, som du skal gætte. Og det er jo ikke, fordi du har svaret korrekt på så mange igen. Du har svaret korrekt på to ud af ni. Det er fordi, jeg prøver at leve lidt sundt lige pt. Nå, okay, så du svarer forkert med vilje simpelthen. For at du ikke får gratis ridsesport. For jeg ikke får for meget chokolade. Ja, det kan jeg da godt se, selvfølgelig. Jeg er på en kostplan, hvor det hedder uden chokolade. Okay, ja, ja. Nu vil vi se, om du kan få tre. Fordi du skal simpelthen gætte, hvad prisen er på den her mus her, og hvad det er for en mus. Er det den der flamme her? Ja, og hvad er det for en mærke med flammen? Er det ikke Habit? Jo. Ja, nu ved jeg jo ikke, hvad priserne ligger. Du kan skifte farve på den, du kan skifte DPI på den. Så tror jeg, at den koster 550 kroner. Er det dit endelige gæt? Ja, fordi nu... 550 kroner for en Habit mus. Det er... Er det mange eller penge, eller er det lidt penge? Er det dit endelige gæt? Det er jo ikke, fordi den er dårlig kvalitet, men jeg ved bare ikke, hvad de koster. 600 kroner. 600 kroner gætter du? Ja. Den koster 94 kroner. Det er i hvert fald meget forkert. Lad mig bare sige det sådan. Og det vil altså sige, at du kun kommer hjem med to. Det var jo lige planen. I hvert fald, Nat, du må godt tage dit bind for øjnene af nu. Og nu kommer du til at se stjerner, for du har ikke haft... Oh. Du har haft bind for øjnene i 45 minutter. Nat har haft bind for øjnene i 47 minutter, venner. Så lang tid har du taget at optage den her video. Så hvis I i hvert fald ikke har smidt det like endnu, så kan det være super fedt, hvis I har lyst til det. Nat, du har svaret 2 ud af 10 rigtigt. Ja. Det kan man sige, hvad man vil. Er nogen, der vil købe den her trøje? Jo, nede i kommentarfeltet. Ej. I hvert fald, så tusind tak, fordi I med på den her video. Nat, hun har altså gættet priserne på 10 muse med bind for øjnene. Og hvis I gerne vil se mere sådan her content her, eventuelt med Nat eller med nogen andre, smid gerne en like på videoen, skriv ned i kommentarfeltet, hvad vi skal lave næste gang. Og husk at subscribe til Geek. Det kunne være super fedt, hvis vi snart kunne ramme 40.000 abonnenter. Ja, det er den mus, du har gættet rigtig meget forkert. I hvert fald, tak fordi I så med. Vi ses i næste video på Geek. Hej! We'll be right back.